ministerrådet. Hvem er hvem? Hvem er med? Okay. Der er 27 medlemmer. Der er en, der repræsenterer hvert land. Og de er ikke delt op i rød og blå blok for at undgå klikedannelser. Der er en, der repræsenterer hvert land. Og hvert halve år rejser de sig op og rykker en plads. Så alle kommer til at sidde på den fine stol for enden. Og ligesom dem, der styrer mødet som formand. Tror du ikke, danskere går så meget op i EU som politik, som de gør i dansk politik? Det er fordi EU det er længere væk fra danskerne. Det har ikke samme indflydelse på danskerne. Fordi man får ikke så meget viden omkring det. Man får ikke så meget at vide, hvad der sker i EU. Så ens interesse for det bliver også mindre. I forhold til dansk politik, det ved man mere. Tak for det. Havde du stoppet? Hvor mange mennesker er ansat i EU, og hvad laver de der? Der er 754, og 13 af dem er danske, og de arbejder for vælgernes forskellige interesser. Europæiske hus. Jeg kan ikke altså hvilke institutioner der er i EU. Okay. Det er det der hus, man tegner. Og så øverst, der er det europæiske råd. Og det er sådan et statsoverhoved. Et statsoverhoved for hvert land. Og så nedunder, så har man EU-kommunikationen og ministerrådet og parlamentet. Og så, dem har man der. Og så nedunder igen, der er domstolen og revisionen. Og det er domstolen, og så sådan pengene, økonomien. Så. Ja, det tror jeg.